Velkommen til den her video. I dag skal det handle om denne her. Og det er en squishy-maskine, som jeg selv har lavet. Så jeg vil simpelthen vise, hvordan den virker. Og hvordan den faktisk er indbygget. Så lad os ellers så komme i gang. Herover er der så den hul, hvor man kan putte en mønt i. Og så her, der drejer man så. Og så kommer der så en squishy ned her. Og det blev så mine bedste squishy, synes jeg selv. Og den er også sindssygt cute. Så den afprøver vi lige. Og den er faktisk ret squishy. Men nu skal vi se, hvordan at den faktisk er blevet lavet. Og det skal lige siges, at den er lavet ud af en helt normal skotøjsæske. Man åbner den her. Og der kan I så se nogle squishies. Og hernede. Det er så der, hvor squishiesene, de ryger ned. Og det er så der, hvor at de ryger ned. Og så er det jo den, hvor at man drejer på den. Som den gjorde nu. Og så er det så der, hvor man åbner og tager den ud. Og som I kan se, har jeg faktisk brugt den masse tape. Og herover det er så der må ens penge gå ned, så man faktisk bare tage dem ud igen, hvis man ikke vil have, at de ligger der. Og se. Tak fordi I så med. Jeg håber, at I vil give den et like, og håber også, at I vil kommentere. Og hvis I vil være ekstra søde, og hvis I ikke allerede har det, så må jeg super gerne subscribe. Så yes, hej!